Mit navn det er Frederik, Og mit navn det er Valdemar. og vi bygger personlige, specialdesignede og ikke mindst bæredygtige klaverer. Masseproducering af klaverer har store konsekvenser for miljøet. I Kina der producerer de omkring 400.000 klaverer om året, og i Japan der har de været nødt til at fælde så mange træer, at der nu ikke er mere skov, og de er derfor nødt til at importere træ til at producere nye instrumenter. Men der er et alternativ, som vi har tænkt os at tilbyde, nemlig renovering og redesigning af gamle instrumenter. Der eksisterer nemlig allerede virkelig mange fantastiske instrumenter, som ofte bare bliver smidt på lossepladsen, bare fordi de har et par ødelagte dele, eller ser lidt slidte og lidt gamle ud. I modsætning til andre klaverværksteder tilbyder vi vores kunder en unik mulighed for at være med i hele processen og sætte deres helt eget præg på designet. Vilde former, fænomenelle farver, unikke ben, alt kan lade sig gøre. Vores fokus er på at tage, hvad der normalt bliver set som en high-end niche, og gøre det til noget, som mange flere vil have mulighed for at engagere i. Et specielt designet flygel, hvis man skulle købe det hos en af de store producenter, vil hurtigt komme op og koste flere millioner. Vi har tænkt os at gøre det til en 10% af prisen. Problemet vi løser er for helt almindelige danskere, der gerne vil have et unikt design til en fair pris, eller give deres gamle familieinstrument et nyt liv. Vi har allerede snakket med flere pianister, klaverfolk og potentielle kunder. Vi har arbejdet med Customer Discovery, Customer Validation og spurgt ind til, hvad det er, de vægter højst, og hvad det er for nogle overvejelser, som folk gør sig. Og det har bare bekræftet os yderligere i den her bæredygtighedstendens, som vi også selv har oplevet i branchen. Vi har en unik mulighed for, at det lykkes, da vi har kapaciteten og erfaringen til at gøre det til en virkelighed. Det eneste, vi mangler, er kapital. Min baggrund er som pianist, jeg er designer, og så har jeg læst på Det Kongelige Akademi for Arkitektur. Og udover at jeg arbejder herude med Valdemar, jamen så læser jeg også på CBS, hvor jeg studerer international business. Og jeg er 5. generation i en klavervirksomhed, der strækker sig tilbage til 1893 og har over 10 års erfaring inden for faget. Til dagligt laver vi både reparationer og hovedrenoveringer af alle slags flygler og klaverer. Vores kompetencer som founding team supplerer hinanden rigtig godt. Hvor jeg nok kommer til at stå mere for designdelen og det forretningsmæssige, så fokuserer Valdemar mere på produktet og på produktudvikling. Valdemars far, han er også klavermand, og han er ekspert inden for faget. Og når vi har snakket med ham om konceptet, så synes han, det er en god idé, der appellerer til en del af markedet, der hidtil faktisk har været overset. Derudover har han sagt, at han også gerne vil hjælpe os i forhold til rådgivning og udvikling af den her prototype, så der vi kan komme til markedet. Vi er allerede nået langt med konceptet. Vores prototype her er f.eks. 65 år gammel, som vi købte fra en skole, der ellers bare havde tænkt sig at smide det ud. Vi har allerede rengjort det, slippet det og fået det lakeret, men vi mangler stadig en del, før det kan spille. Når det er færdigt, bliver det et helt unikt instrument med et design, der aldrig er lavet før. Låget kommer nemlig til at være lavet af bølger, der skaber huller, hvor lyden kan komme ud, selv når man spiller med låget klappet ned. På nuværende tidspunkt, der har jeg oprettet en enkeltmandsvirksomhed, men det er vigtigt for mig at pointere, at Valdemar og jeg, vi begge to er direkte involveret i det her projekt som partnere 50-50. Og hvis det lykkes med den her prototype, så har vi selvfølgelig tænkt os at oprette et APS sammen.